Jeg var så over i veganerlejren og prøvede det efterfølgende, ikke? Og hvordan var det? Det var ikke fedt. Altså, jeg var også over at spise frugt i 5 dage kun, eller sådan noget, ikke? Frugt? Kun frugt. Okay, ren. Fruitarian. Fruitarian? Ja, okay, 10 bananer til aften. Nej. Men det holdt kun en uge. Jeg sad, der vil jeg sige, der kom jeg der til, hvor jeg var sådan, okay, det her, det kan umuligt være godt. Når man nu er den bedste til at spille en sport, nu i dit tilfælde badminton, hvem er det så, du træner med? Jamen altså, herhjemme i Danmark, der har vi landsholdscenter ude i Brøndby, hvor der er andre, hvor landsholdet træner ude, ja. Ikke? Så der har vi jo andre rigtig dygtige spillere, ikke? Anders Anton, Rasmus Gemke og så videre, som er derude, ikke? Så der er vi en herresingegruppe, vi er derude. Nu har jeg så valgt at flytte til Dubai, som mange nok har hørt, ikke? For ligesom at kunne, derude kan jeg så tilrettelægge min egen træning og træne med nogle asiater og så videre og så videre, ikke? Er det badminton, baller, hotspottet og det Dubai? Bor de alle sammen der, de store kanoner? Det gør de faktisk ikke, men det er jo tæt på, der bor ikke nogen, det er den eneste, men de bor, altså, Asien er jo tæt på, ikke? Og det er rigtig, rigtig nemt. Det er gateway. Ja, ja. Det er rigtig, rigtig nemt at komme til og fra og så videre. Det er varmt og... Du kan flyve med Emirates. Ja, det er så lækkert. Det er sgu også godt. Kæft, Emirates er godt. Det der med, at man kan gå direkte fra loungen ud i flyet. Amen, og kæmpe jeg troede, du skulle kæmpe, til at sige, at du kæmpe. Kunne gå direkte fra sædet ud i baren. Det var jo det, du var mest begejstret. Det var jo klart. Det er også fedt. Esben, han splittede den 380 ad en gang ja, det kunne jeg godt på tur til Tokyo. Ja. Godt, altså, man får minglet det op i barn. Det er jo det. Jeg vågnede, så kunne jeg bare høre, altså, Esben, han var ved at lære alle store borgere. Jeg behøvede slet ikke at tale mandarin derop. Nej. Hvad med koldgys? Er du i koldvand også? Ja, det er, men der er vi igen. Det bliver igen lidt nørre, men den respons, du gerne vil have på hård træning, du vil jo gerne have den der adaptation, når du fx træner hårdt. Så du gør det ikke efter træning? Nej, jeg gør det ikke efter træning, men jeg gør det i konkurrence. For jeg gør det ikke på træningsdag typisk, fordi når du, altså, hvis jeg nu har en rigtig, rigtig, hvis jeg nu er skadet eller et eller andet, og jeg bare skal restituere, jeg gør det fx, når jeg har en hviledag dagen efter, eller på hviledagen. Kan du lide det, eller er det fordi nogen siger til dig, at det er godt for at få kærm i blodomløbet? Der er et eller andet ved det. Altså hvis jeg kunne gøre det, jeg tror, når jeg er færdig med at spille, så tror jeg, jeg kommer til at gøre det mere ofte. Der er sgu et eller andet ved det, ikke? Altså det endorfiner og så videre. Sauna og gys. Ja, det kan noget. Det er utroligt, så glad man er bag. Ja, det er helt vildt. Altså det kan noget. Alle ens bekymringer, de er bare, ja. De er væk. Ja. Jeg ved, det ville blive dyrt for den danske sundhedssektor, men altså ja. For psykiatrien, hvis man kunne give alle, der havde noget knas op i hovedet, et kuldekar og en lækker sauna. Vi er jo i forvejen i gang med at rulle det fjernvarme ud til se, alle. Og jeg kan se, der bliver allokeret flere penge til psykiatrien. Ja. Jeg siger bare, byg nogle flere saunaer. Ved du hvad? Der det går altså ikke mange psykologer på sådan en sauna der. Altså, det er jo hurtigt. Jeg skulle i sauna, før jeg skulle til psykolog. Det, ja, det ville i hvert fald være fedt, hvis der blev brugt endnu mere på forebygge frem for kun at behandle, ikke? Ja. Ja, men du må ikke, Vigger, du rammer den. Jeg hørte faktisk, at statsministeren kom til at sige det der den anden dag. Jeg var også helt, jeg var ved at køre galt i bilen. Jamen, nu har vi havde en god valgaften forleden, og har brugt det et par uger op til. Ja, det er interessant at se herhjemme, det der med, at der er så mange, det er jo politik i sin klassiske form, der skal ske noget med sundheden herhjemme. Mm. Det går helvede til, og den er i frit fald, og der er mange ordsprog, der bliver den brugt. Den sander til. Der er nogen, der vil tilføre den flere penge, for at den flugter med det demografiske træk, et ord, som alle politikere lige har lært i løbet af de sidste 4 uger, fordi vi bliver ældre og kommer til at leve længere. Der er nogen, der vil effektivisere den, der er nogen, der vil give dem, der arbejder i den mere frihed. Der er alle de der klassiske politiske bud på, hvordan man kan gøre det. Der er ingen, der snakker om den der silver bullet, magic bullet, og sådan, der bare er måske at prøve at hæve folkesundheden, fordi folkesundheden i Danmark er sygt lav. Ja, det er den. Sygt lav. Og det vil der ikke. Der er ikke nogen, der vil røre ved fredagsslik, alkoholvaner, eller gøre det billigere at spise sundt, eller hæve prisen på sikkert. Der er ingen, der vil gøre det. Nej. Ej, det er vildt. Man kunne virkelig gøre mange ting, tror jeg. Helt vildt. Altså, jeg har bare fjernet momsen på frugt og grønt til at starte med. Jeg så, at en af Nye Borgerliges forslag, det var at køre halv moms på slik, alkohol og kaffe. Og med det sagt, hvilket, så får du lige et Nye Borgerlige bolse, fordi jeg tror også lige, at jeg tager bare lige for at få en masse slik fra alle de... Følger du med i, hvad der sker hjemme i Danmark, selvom du har du stemt? Residerer har du stemme? I Dubai? Nej, jeg tror faktisk godt, vi må stemme. Jeg fandt ud af, at det skulle vi have gjort i det land, du bor i, der skulle vi have været op på ambassaden og så stemme. Klart. Så vi fik ikke stemt den her gang, desværre. Så jeg har ikke noget, at skulle have sagt, kan man sige. Jeg skal heller ikke brokke mig, for jeg har ikke stemt. Men der er også folk herhjemme, der ikke har stemt. Er noget med valgdeltagelsen? Den var lav. Den var lidt lav, 84. Hvis du ikke stemmer nu, hvornår stemmer du så? Ja. Ja. Jeg hørte din vokspop, der var en hos den. Jeg så lidt pludselig på uret, så var den 8:15.
Jo. Men det er jo det, Victor, det er jo det politikere og journalister nogle gange glemmer, det er. Altså, ja, da jeg gik over til Christiansborg for at mødes med holdet 17.30, der krydsede jeg lige strået. Ja. Jeg læste lige lokalet hurtigt. Der var ikke en, der sådan havde naverne uden på tøjet over andet end at nå i kos, inden de lukkede. Ej, altså, det var virkelig sådan... Ej, det fylder i 5 minutter, ikke? Okay. Og en hurtig samtale. Måske, hvis man kan starte et skænderi på Facebook over det, så kan det bruges til noget, men... Det ville være dejligt. Selve processen og udfordringerne på lang sigt, nej, jeg forstår det godt. Hvem var det, der, da du var 18, foreslog keto? Det er altså ret interesseret i. Og hvem, altså, hvem er det? Er det nogen ved Team Danmark, der kommer og siger, at du skal tage sådan, eller du skal spise noget? Det skal lige siges, at Team Danmark-diætisterne dengang var rigtig. Altså, de var ude at sige sådan... Prøver, pasta. Ja, præcis. Pasta, brød og så videre. Det er for lækkert. Ja. Drømmediæt. Men det er ikke pasta, kulder. Du kan lide. Nej, altså, det er dårligt. Nå, det er sgu kedeligt fuldkorn. Nej, det er det fuldkornspasta. Fuck, det er lort. Nej, det skal sendes tilbage. Nej, altså de var jo... Hvor skal det sendes tilbage til? Det var det kom fra. Vil du ikke have det bolsje? Det lyder åndssvagt i mikrofonen, når jeg hører sidde og spise bolsje. Okay. Nej, hvem hjalp dig med alt det der? Jamen, det var noget, jeg selv sad. Og, altså, jeg sad jo... Så jeg var helt... Jeg var også over i veganerlejren og prøvede det efterfølgende, ikke? Og, hvordan var det? Det var ikke fedt. Altså, jeg var også over at spise frugt i 5 dage kun, eller sådan noget, ikke? Frugt? Kun frugt. Okay, ren. Fruitarian. Fruitarian. Kørte lige sådan 10 bananer til aftensmad. Nej. Men det holdt kun en uge. Jeg sad, der vil jeg sige, der kom jeg der til, hvor jeg var sådan, okay, det her, det kan umuligt være godt. Ren frugt. Var det simpelthen bare ren? Altså, du kunne mærke det i mausen. Durian Rider eller sådan noget. Ja. Ham fulgte jeg meget, ikke? En, der cyklede rundt og sådan noget. Han spiste kun frugt, og det var godt for dit og datten og sådan noget. Jeg var jo 18-19 år gammel, ikke? Men det skal jeg sgu også prøve. Prøv at høre, der er rigtig mange på nettet, der kun spiser én ting, som synes, at det er rigtig godt. Ja. Og jeg er dum nok til tit at tænke, okay, jeg prøver. Ja. Potato diet eller noget. Jeg har prøvet alt. Ja. Eller vil sige, jeg har prøvet alle de der... kurer og spiseretninger, som jo næsten bliver trosretninger og sådan noget. Og det er sjældent, og det bliver... Hvis det lyder for dumt, så er det tit for dumt. Det er tit, det er for dumt, ja.